I sammenhæng med vores test af Ammo har vi lavet en test af stødsikringen i harddisken, da de selv lover, at den kan holde til fald på op til 2 meter. Derfor har vi slukket harddisken og taget den ud af USB-kabel, og vil nu teste, om den virkelig kan holde til fald. Det var et fald på cirka 1,5 meters højde, og nu vil vi så sætte den igen til USB. Og sætte FD-kryptering fra igen. Hvorefter vi med det samme ser, at den popper op på skærmen. Altså ingen problemer ved at varetage faldet fra op til flere meters højde.